Se godt på denne mand. Hans navn er Tommy Nielsen, og han er Danmarks fremtidige offentlige sektor, hvis det står til regeringen. Ifølge regeringens nye velfærdsudspil, En for alle, skal samtlige 774.000 offentlige ansatte fyres. På nær altså Tommy Nielsen, der har en fortid i Park og Vej i Ballerup Kommune. Det er jo noget af en opgave, du er blevet sat på her. Føler du dig rustet til så stor en opgave? Som eneste offentlige ansatte vil Tommy Nielsen komme til at udføre alle opgaver inden for blandt andet sygehusvæsen, vejvæsen, pleje- og pasningssektor, undervisningssektoren, administrationen, domstole, politi og forsvar. Synes du, det er forsvarligt, at en uuddannet person skal kunne Synes du, det er Tommy, synes du, det er forsvarligt, at en uuddannet person skal kunne udføre operationer på? Finansminister Claus Hjort Frederiksen har ikke ønsket at medvirke i dette indslag, men han understreger, at valget af Tommy Nielsen er truffet på baggrund af mere end 700 rapporter fra konsulentfirmaet Hooters Rock. Hvordan er I kommet frem til, at Tommy er den bedst kvalificerede til det her job? Vi har kørt Tommy igennem vores profiltest, vores kompetenceanalyse og vores disk. Der scorer Tommy toppoint. Vi kan se, at han scorer 208. Det er 2 mere end Prins Henrik, og det er 5 mere end Johan Ørting. Der er nogen, der var ude at påpege, at du kunne løbe ind i habilitetsproblemer, når du har så mange kasketter på, Tommy. Er du ikke bange for at løbe ind i habilitetsproblemer? Tommy, lad være med det. Så. Ja. Tommy har et talehandicap og 3 voldsdomme og en damdiagnose. Har det slet ikke nogen indflydelse på hans score i testen? Vi har kun testet på de parametre, der er relevant for vores klient. Og der scorer Tommy toppoint. Har du adgang til forsvarets databaser, Tommy? Prøv. Hvad skal du, Tommy? Nej, lad være. Tommy! Hold nu op! Lad nu være, Tommy!